I 1950 er der premiere på filmen De Røde Heste. Det er den første i rækken af dramaer, der er skabt over Morten Korchs populære romaner. Filmen bliver set af ikke mindre end 2,4 millioner danskere. Det svarer til halvdelen af den danske befolkning. Her er der travløb i Charlottenlund. Morten Korch konkurrerer mod skurken fra De Røde Heste, Jørgen Jeppesen, og filmens heldinde Tove Maas. Hvad er denne af Morten? Skurken presser sig stadig frem. Slægtsgården er ikke den allerstørste fare. Der er nu kun 100 meter tilbage af løbet. 20 rappe hovedet suser mod målet, og nu nærmer de sig, og nu sejrer skurken. Men solen skinner. Det er forår i Danmark og i alle hjerterne. Heltinden kom sidst, men glæden blev ikke mindre af den grund. Danskerne elsker Morten Korchs romantiske landbrugsdramaer, der udspiller sig i en kulisse af fynsk landidyl med svajende kornmarker, fuglefløjt og solskinsvejr. Historien er ofte, at freden på slægtsgården bliver truet af en fremmed skrupelløs uromager med profit på hjernen. Det hele ser sort ud. Slægtsgården og kærligheden er i fare, men heldigvis ender det hele godt. Freden, roen og retfærdigheden sejrer. Helten, der klarer skærene, er en handlekraftig mand med hjertet på rette sted og hans kvinde billedskøn og bly viol i De Røde Heste spillet af Tove Maas og Poul Reichhardt. Morten Korch-filmene leverer altid en rørende kærlighedshistorie og et stort drama. Nu går vi her i Munchs have, og du skal giftes med hans datter. De populære dramaer har en åbenlys naiv og romantisk forestilling om verden, og er et let offer for filmkritikere, der ikke er overbeviste om filmens kunstneriske bidrag til den danske filmkunst. Da vi var unge, bar jeg mig engang gemint ad imod ham. Men det er så svært for mig at tale om. Så lad mig fortælle til Hans. Ser du, Munch og din far var forelsket i samme pige? Mor. Din mor, ja. Så er der meget, jeg nu forstår. Mange filmkritikere finder de folkelige melodramaer både nostalgiske og nationalromantiske. Det er da også påfaldende, at Morten Korchs landbrugsdramaer høster så stor popularitet i en tid, hvor den traditionelle landbrugskultur er under kraftig afvikling, og det moderne industrisamfund er ved at tage form. Morten Korch-filmatiseringerne og de utallige efterligninger, der bliver produceret i 1950'erne, kan med rette siges at pege bagud mod en svunden tid. Budskabet er båret af borgerlige dyder. Vi skal holde af vort fædreland og være gode borgere i vort land. I alle mine bøger og i al min tale har jeg søgt at bringe mine læsere og lyttere til at forstå, hvad et godt ægteskab og et fredeligt og godt hjemliv er værd. Dansk film leverer dog meget andet end rosenrøde pauser fra virkeligheden. Der produceres også film med en langt mere alvorlig tilgang til verden, herunder Café Paradis fra 1950, der handler om alkoholmisbrug, og filmen Farlig Ungdom fra 1953, der på socialrealistisk facon beskæftiger sig med ungdommens skyggesider. Men mest populær er uden tvivl de folkelige dramaer, som rammer plet hos den brede befolkning i de traditionelle 50'ere på grænsen til det moderne Danmark.